til. Vi laver et forsøg om skumdannelse. Det første vi skal bruge, det er 9 ml vand, men vi skal nok ikke bruge det hele. Og så har vi 10 ml sulfo. Så har vi kun 1 ml kaliumhydrid. Og normalt så skulle vi bruge 5 milliliter, men det havde Henrik ikke mere. Og her der har vi betegnelsen for det her, det er H2O2 hydrogen. og det hedder hydrogenperoxid. Og den her, den skal vi bruge til at kvæse det her med det der, så at der ikke er flere af dem der nede i. Og så skal vi bruge sådan en her. Den skal vi bruge til at tænde ild til, når det er, at det hele det flyver op. Og vi skal lave det hele i den der. Ja. Nu vil vi så lave vores forsøg. Det første... Jo, det her, det skal bare op i. Det her glas, der er hvad er det, der bliver op i? Hydrogenperoxid. Det hælder vi bare op i, så det ser sådan her ud. Det er meget farligt. Det er meget farligt. Og Så tager vi det her, vi har her, kaliumhydrid. og hælder op i. Den her porcelænsskål. Og så har vi sådan en her til at måle temperaturen med. Vi skal så lige have det blandet først. Og så har vi vand, som vi så hælder op i. Det er shit. Hallo, kom vi, jeg skal ud. Hallo, nej, vi skal lige blande det, for det er nu. Og temperaturen er i gang med at falde. Temperaturen falder faktisk ikke særlig meget, fordi den er bare 17,9 grader. Skal vi kalde det her i først? Jo, det hælder vi så ned i. Så hælder vi sulfon i. Og der er det meget vigtigt, at det hele kommer ned i. Skal jeg bare tænde ild til filmen? Nej, jeg tror, det er fordi, jeg synes, at det er så koldt. 98%. Og når det er, at det hele så flyver op, så måler vi temperaturen, fordi den bliver rigtig, rigtig høj. Jeg tror, det er fint, jeg kan. Jeg gør det, eller gør du? Jeg skulle til at gøre det. Ja, hvad hælder du? Du skal til at gøre det. Men stadig. Ja. Men Brænder det lige sådan en pind her. han er også god. Ja, det gør han. Kom nu, jeg vil lege. Så hælder vi det her i. Nu kommer reaktionen. Okay. Sæt det nu ind i. Her brænder vi faktisk hul. Den her, den kan brænde hul herinde. Og nu varmer vi lige temperaturen. Hvor varmt er det? Den er allerede oppe på 88, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90 grader, 91. Altså 91,2 grader. Bliver det, og nu falder den så igen. Nu falder den igen.